den er god nok, Gitte. Så kommer du ikke ind i fjernsynet og synger, hvis du ikke synger nu. Eller sagde til morgen, vi så videre gang. Sådan. Jeg skal synge hele sangen. En så videre gang. En så videre gang. En til lidt brev, jeg ser det skrevet af. Hus. Jeg kan selv. Jeg nu skriver selv om en lille hunde, og nu var vel. Jo, og så mere. Og Månen stoler, bæver, skæver. Sådan. nej, den er ikke færdig sammen. Han var Sådan der jeg. om det Erhverv. inden. Alle sådan. Nej, sådan synger man ikke i mikrofonen. Inden. En anden færdig. Kan du nok stå? Og så mere. Nå. Ja. Så var... Jeg kan ikke synge. Jo, det kan du. Det er flot. Det er rigtig flot. Tror du slet ikke, du synger? Der var særligt morgen. Det så videre gar. En til lidt bag. Jeg ser det skal være. Sådan. Er det sådan? Og Synge hvem? Det er sådan. Kom med ned. Så synger vi begge to. Hvad sker der? Det er mig. Det er mig. Jamen så kom nu. En anden dåse. Det kan du nok. Dumt. Jeg skal se det. Jo, men du kan ikke se det, før du har sunget hele pjerret pænt. Rigtig pænt. Så skal du se det. En anden dåse er det. Kan du nok forstå? Sådan. Jo. Pjerret, du kan synge den så pænt. Mamma. Sådan. Ja, syng så pænt. Så tager munden. Sådan. Synger du? Jeg kan ikke.